Diablo. Vi elsker hele Sydfyn, og vi elsker at sende live. I Svendborg, i Forborg, i Ringe, på Langeland og Ærø. På hele Sydfyn. Diablo. Og så kan vi byde velkommen. Diablo sender live her fra Svendborgløbet. Live her fra både den gamle og den nye landstævneplads, for det er også her, det skal være i 2021. Ja, og i aften, der skal altså løbes en hel masse. Så vidt vi ved, så er der 1850 cirka, der skal løbe i aften. Og det er altså fordelt på tre forskellige distancer. Der er børnene, der løber 2,5 km. Så kan man enten gå eller løbe 5 km. Og så kan man løbe 10 km til de rigtig seje. Og der er en ting, vi har ændret i årets dækning her på Diablo af Svendborgløbet. Og det er, at vi har fået et holdmedlem til at være med i selve løbet. Og det kan vi lige så sige, som det er, Jakob. Det var vores eventchef, der trak det korte så stort. Du er blevet udstyret både med et GoPro-cam, og du har også noget, så du kan komme igennem til os. Og du har simpelthen lovet at live-rapportere fra ruten. Ja, det bliver nok mest fra den bagerste del af ruten, tænker jeg. Altså, hvornår har du sidst løbet 5 km? Det er minimum 15 år siden. Jeg tror, det har været i folkeskolen måske engang. Men der er noget med, du har en strategi, ikke? Jeg tænker, hvis jeg lægger mig helt op forrest i feltet, og så bare spurter de første 50 meter, sådan så jeg lige kan nå at rapportere igennem, at jeg fører løbet, og så må jeg dø derefter. Men Svendborgløbet er for alle, og der er dem, der løber hurtigt, og så er der dem, der også er som for hyggens skyld, ikke? Jo, lige præcis. Det er jo ikke alle, der er her på grund af konkurrence. Der er mange, der gør det for fællesskabets skyld, og derfor er der en masse hold tilmeldt. Det er firmaer og andre, som simpelthen får en festlig dag ud af det. Og når først løberne er sådan på vej ind, så får de hurtigste på hver distance, de får blomster. Og til sidst slutter det hele med en lodtrækning om flotte præmier på startnummerne her til Svendborgløbet. Live, live, Diablo live. Svendborgløb. Der er stadigvæk en hel masse løbere, som kommer ind lige nu og lidt senere. Der er også en masse, der allerede er kommet ind. Og en af dem, det er dig, Sebastian. Du var den hurtigste på 10 km. Hvad var din tid? Den var 35-33. Og det synes jeg er ret godt gået. Hvad er opskriften bag at løbe så hurtigt? Jamen, min opskrift, det er, jeg har løbet siden jeg var 13 år. Startede til atletik i Svendborg i SG som 13-14-årig. Og så er jeg egentlig løbet lige til nu, hvor jeg er 46 år. Og det er altså ikke første gang, at du er med til Svendborgløbet? Nej, jeg mener, at det er 25 år siden, at jeg var med sidst, hvor det var nede på torvet, mener jeg, det var. Og der vandt jeg det også. Hvorfor synes du, det er sjovt at være med til sådan noget her? Jeg synes, det er livsbekræftende, og jeg har løbet hele livet, og synes, det er fantastisk at komme ud og konkurrere og snakke med andre mennesker. Og man har et stort fællesskab blandt løbere. Jeg kender masser af mennesker her i dag. Har du nogle gode råd til nogen, der overvejer at komme i gang med at løbe? Ja, men det har jeg da. Altså, hvis man slet ikke har løbet før, så synes jeg, det er en god idé at starte med at gå en par måneder og lave lidt styrketræning, og så gå i gang med at løbe. Og hvis man har løbet noget tid og gerne vil løbe endnu mere, eller tage det til et højere niveau, så vil jeg synes, at man skal finde nogle fællesskaber at løbe i. Så melde sig ind i en klub, eller finde nogen at løbe med, for jeg tror meget på, at det er det sociale, som gør, at man holder på den lange bane og kan løbe hele livet. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.